Det her er den perfekte snack, når den lille sult melder sig. I dag skal vi lave rugbrødsstænger af vores proteinrugbrød med noget laksedyppelse. Jeg har lukket min kæreste med til at lave de her proteinrugbrødsstænger, og de blev bare så lækre. Vi starter med at skære proteinrugbrødet ud i lange stænger. Så putter vi dem i airfryeren og drysser en smule olie på, og så har vi sat den til at varme på ca. 180 grader i ca. 10 minutter. Og nu skal vi til vores lækre laksedyppelse. Vi har en pakke varmrød laks, hvor vi putter ca. 200 gram creme fraise i, og derefter en smule mayo med salt og peber og drysser med dild og purløg. Og så er det bare at blande det hele rigtig godt sammen. Og så en lille smule citron oveni, og jeg smører selvfølgelig lige til. Så er rugbrødsstængerne færdige, og prøv lige at se den crispy og en smule salt på, og så har du bare den lækreste snack. Enjoy!